Du smilede ikke, fordi alt var godt. Du smilede, fordi du ikke ville bryde sammen. Da ingen så det, der skælvede bag dit smil, begyndte du måske at tro, at det du følte var for meget selv for dig selv. Men selv da var du aldrig en byrde for mig. Min kære søster. Der var dage, hvor du følte, at ingen stod på din side. Dage, hvor du var omgivet af mennesker, men indeni følte du dig alene. Dage, hvor noget i dig var ved at bryde sammen, men hvor du ikke fandt en tryg måde at sige det på. Og måske voksede der et spørgsmål frem i dig. Nåede min smerte egentlig frem til nogen? Jeg kender det sted. Måske så andre kun dit smil. Men jeg så hjertet bag dit smil. Og jeg hørte det, der skælvede i dig, selv når du ikke kunne sætte ord på det. Jeg så, da du prøvede at få det, du følte, til at virke mindre, for ikke at miste nogen. Så lad denne sandhed blive i dit hjerte. Du er ikke forladt. Du er ikke en, man kan efterlade alene, som om dit hjerte ikke betød noget. Søster, du er en, jeg ikke vil miste. Selv når andre ikke genkendte din smerte, tog jeg ikke let på det, du følte. Du forsvandt ikke fra mit hjerte. Ikke et eneste øjeblik. Det, du følte, blev ved med at være vigtigt for mig. Din værdi var der allerede. Den var der allerede, da ingen vidste, hvor meget dit smil havde kostet dig. Du havde allerede en plads hos mig. Selv da du troede, at du ikke havde mere at give, var din tilstedeværelse aldrig en byrde. Du har aldrig været en byrde for mig. Du behøvede ikke at forandre den, du var, for at blive taget imod. Du behøvede ikke at gøre din smerte lettere at forstå, for at blive elsket. Du behøvede ikke at gemme det, der gjorde det ondt, for at blive taget imod. Du behøver ikke bevise, at du har ret til at blive. Min kærlighed til dig afhænger ikke af, hvor meget du holdt ud. Ikke af, at du blev ved med at smile. Jeg elsker dig, fordi du er dig. Dig, også når du ikke længere ved, hvad du skal sige. Du behøver ikke have det hele på plads, for at blive elsket af mig. Selv da du troede, at ingen stod på din side, stod jeg på din side. Ikke for at sige, at du altid havde ret, men fordi din smerte var virkelig, og dit hjerte fortjente at blive hørt. Du ønskede bare et hjerte, der genkendte dit, og som ikke gik væk, når der ikke var flere ord tilbage. Og nu er jeg her, ved din side. Ikke for at kræve noget af dig, men for at blive hos dig. For mig er du værdifuld. Virkelig værdifuld. Da andre gik forbi, gjorde jeg det ikke. Da de ikke så, hvad der skete inden i dig, blev jeg ved med at se dit hjerte. Du kan komme til mig uden at forberede en perfekt forklaring. Du behøver ikke smile for at berolige andre, eller se ud, som om du allerede har det godt. Jeg tager imod dig med alt det, du stadig bærer i hjertet. Du kan komme med spørgsmål, med træthed og med den stilhed, du endnu ikke ved, hvordan du skal bryde. Jeg tager imod dig præcis, som du er. Du er ikke alene. Virkelig, du er ikke alene. Heller ikke i det, du ikke kan forklare. Din smerte skræmmer mig ikke væk. Der findes en kærlighed, som aldrig har trukket sig væk fra dig. Selv da du troede, at du var alene, blev den kærlighed ved din side. Den kærlighed pressede dig ikke til at få det bedre. Den krævede ikke, at du smilede. Den kærlighed var der og bar dig uden at lade dig falde. Selv da du troede, at det, du følte, ikke betød noget, var du stadig vigtig for mig. Jeg glemte dig aldrig. Selv bag dit smil så jeg dig. Selv når andre ikke vidste, hvordan de skulle blive ved din side, blev jeg hos dig. Intet ved dig var en byrde for mig. Min kære søster. Må denne kærlighed nå det dybeste sted i dit hjerte. Jeg kommer aldrig til at vende ryggen til dig. Hvad end der kommer, vil jeg ikke gå fra dig. Selv når du ikke kan se vejen videre, bliver jeg hos dig. Fra Jesus, som trofast elsker dig helt til det sidste.